Hol. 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 Inviter. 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 Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. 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 Flyvning. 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 Sæde. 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 Kaptajn. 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 Forsinke. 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 Færdsætte. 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 Tårn. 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 Holde. Holde. Inviter. Inviter. Bruger defineret. Bruger defineret. Skov. Skov. Flyvning. Flyvning. Sæde. Sæde. Kaptajn. Kaptajn. Forsinke. Forsinke. Færdsætte. Færdsætte. Tårn. Tårn. Langt. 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 Afgå. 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 Var. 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 Ønske. Ønske. Ønske.
Ønske. Port. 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 I udlandet. I udlandet. I udlandet. I udlandet. Fly. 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 Bestyrelse. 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 Bundet. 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 Krydret. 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 Langt. Langt. Afgår. Afgår. Vare. Vare. Ønske. Ønske. Port. Port. I udlandet. I udlandet. Fly. Fly. Bestyrelse. Bestyrelse. Bundet. Bundet. Krydret. Krydret. Udlænding. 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 Frihed. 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 Afstand. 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 Bygger. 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 Trykke. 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 Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Ingen steder. Gemme. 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 Beholder. Beholder.
beholder, beholder, bælt, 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 bælt. Affald, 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 affald. Udlænding, udlænding. Frihed, frihed. Afstand, afstand. Bygger, bygger. Trykke, trykke. Ingen steder, ingen steder. Gemme, gemme. Beholder, beholder. Bælt, bælt. Affald, affald. Genbrug, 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 genbrug. Udtryk, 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 udtryk. Badeværelse, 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 badeværelse. Låne, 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 låne. Leder, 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 leder. I stedet, i stedet, i stedet, i stedet. Procent, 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 procent. Børste, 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 børste. Heller, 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 heller. Jord, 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 jord. Genbrug, genbrug. Udtryk, udtryk. Badeværelse,
badeværelse, låne, låne, leder, leder, i stedet, i stedet. Procent. Procent. Børste. Børste. Hælder. Hælder. I jord. I jord. Østlig, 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 behagelig, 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 behagelig. Flyselskab, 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 indvej, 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 indvej. På grund, på grund, på grund, på grund, hanen, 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 hanen. Forventer, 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 kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, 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 imponerende. Kyst, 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 kyst. Østlig, østlig, behagelig, behagelig, flyselskab, flyselskab, indvej, indvej. På grund, på grund, hanen, hanen, forventer, forventer, kæmpe stor, kæmpe stor. Imponerende, imponerende, kyst, kyst,
Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. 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 Får. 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 Kalender. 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 Hotel. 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 Gud. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Fejl. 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 Venskab. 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 Gave. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Græs. Græs. Får. Får. Kalender. Kalender. Hotel. Hotel. Gud. Gud. Undre mig. Undre mig. Fejl. Fejl. Venskab. Venskab. Gave. Gave. Indsats. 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 Ærlighed. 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 Skat. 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 Problemer. Problemer. Problemer.
Problemer. Ærlig. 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 Blæse. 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 Banke. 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 Sjæl. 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 Ked. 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 Tilgive. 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 Indsats. Indsats. Ærlighed. Ærlighed. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Ærlig. Ærlig. Blæse. Blæse. Banke. Banke. Sjæl. Sjæl. Ked. Ked. Tilgive. Tilgive. Hjerte. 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 Stof. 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 Utrolig. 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 Areal. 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 Øde. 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 Resultat. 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 Fylde. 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 Stilhed. Stilhed.
Stilhed. Stilhed. Dal. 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 Sprog. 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 Hjerte. Hjerte. Stof. Stof. Utrolig. Utrolig. Areal. Areal. Øde. Øde. Resultat. Resultat. Fylde. Fylde. Stilhed. Stilhed. Dal. Dal. Sprog. Sprog. Måler. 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 Græsse. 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 Formodet. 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 Smuk. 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 Frugtbar. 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 Derfor. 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 Ferie. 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 Organisation. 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 Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hel. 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 Måler. Måler. Græsse. Græsse. Formodet.
Formodet. Smuk. Smuk. Frugtbar. Frugtbar. Derfor. Derfor. Ferie. Ferie. Organisation. Organisation. Gør ondt. Gør ondt. Hel. Hel. Hoppe. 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 Tælle. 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 Krukke. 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 Forhindre. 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 Fast. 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 Spejl. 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 To. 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 Halt. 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 Krig. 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 Kvarter. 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 Hoppe. Hoppe. Tælle. Tælle. Krukke. Krukke. Forhindre. Forhindre. Fast. Fast. Spejl. Spejl. To. To. Halt. Halt. Krig. Krig. Kvarter. Kvarter.
Ende. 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 Behandle. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Spøgelse. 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 Høst. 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 Fejre. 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 Siden. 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 Stig. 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 Traditionel. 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 Vækst. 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 Ende. Ende. Behandle. Behandle. Tro på. Tro på. Spøgelse. Spøgelse. Høst. Høst. Fejre. Fejre. Siden. Siden. Stig. Stig. Traditionel. Traditionel. Vækst. Vækst. Bed. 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 Vestlig. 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 Begynde. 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 Oversvømmelse. Oversvømmelse. Oversvømmelse.
Oversvømmelse. Katastrofe. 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 Jordskælv. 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 Vind. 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 Klippe. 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 Stadig. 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 Aske. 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 Bede. Bede. Vestlig. Vestlig. Begynde. Begynde. Oversvømmelse. Oversvømmelse. Katastrofe. Katastrofe. Jordskælv. Jordskælv. Vind. Vind. Klippe. Klippe. Stadig. Stadig. Aske. Aske. Ødelægge. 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 Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. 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 In. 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 Begrav. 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 Onten. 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 Batteri. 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 Velgørenhed. Velgørenhed.
Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. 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 Komplet. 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 Ødelægge. Ødelægge. Bryde ud. Bryde ud. Aftensmad. Aftensmad. In. In. Begrav. Begrav. Onten. Onten. Batteri. Batteri. Velgørenhed. Velgørenhed. Uhyre. Uhyre. Komplet. Komplet. Fremtid. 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 Træt. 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 Køer. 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 Følelse. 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 Hastighed. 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 Skubbe. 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 Kontroller. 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 Koste. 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 Vinge. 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 Betale. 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 Fremtid. Fremtid. Træt. Træt. Køer.
køer, følelse, følelse, hastighed, hastighed, skubbe, skubbe, kontroller, kontroller, koste, koste, vinge, vinge, betale, betale, århundrede, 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 handling, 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 ægte, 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 verden, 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 bid, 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 blæve, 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 blandt, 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 gammel, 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 maskine, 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 mål, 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 århundrede, århundrede, handling, handling, ægte, ægte, verden, verden, bid, bid, blæve, blæve, blandt, blandt, gammel, gammel, maskine, maskine, mål, mål,
Mysterium. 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 Engel. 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 Grav. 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 Værktøj. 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 Værdifuld. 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 Mursten. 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 Kejser. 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 Trafik. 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 Pænevinden. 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 Jet. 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 Mysterium. Mysterium. Engel. Engel. Grav. Grav. Værktøj. Værktøj. Værdifuld. Værdifuld. Mursten. Mursten. Kejser. Kejser. Trafik. Trafik. Pænevinden. Pænevinden. Jet. Jet. Forsinkelse. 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 Imod. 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 Pyramide. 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 Yder. Yder. Yder.
Yder. Lufthavn. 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 Bane. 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 Alvor. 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 Hilse. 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 Øje. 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 Endnu. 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 Forsinkelse. Forsinkelse. Imod. Imod. Pyramide. Pyramide. Yder. Yder. Lufthavn. Lufthavn. Bane. Bane. Alvor. Alvor. Hilse. Hilse. Øje. Øje. Endnu. Endnu. Dyrt. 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 Svigte. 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 Kultur. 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 Lignende. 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 Ensom. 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 Stjæle. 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 Kylling. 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 Perfekt. Perfekt.
Perfekt. Perfekt. Realisere. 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 Enten. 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 Dyrt. Dyrt. Svigte. Svigte. Kultur. Kultur. Lignende. Lignende. Ensom. Ensom. Stjæle. Stjæle. Kylling. Kylling. Perfekt. Perfekt. Realisere. Realisere. Enten. Enten. Selvom. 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 Træner. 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 Retning. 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 Pol. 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 Strøm. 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 Rut. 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 Serie. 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 Tabe. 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 Antyder. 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 Lystig. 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 Selvom. Selvom. Træner. Træner. Retning.
retning, pol, pol, strøm, strøm, rut, rut. Serie, serie, tabe, tabe, antyder, antyder, lystig, lystig. Diamant, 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 diamant. Selvom, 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 selvom. Topmøde, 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 tromme, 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 tromme. Virkelig, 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 virkelig. Genforening, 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 genforening. Adskille, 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 adskille. Forskel, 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 forskel. Handicappet, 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 handicappet. Instruktør, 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 instruktør. Diamant, diamant. Selvom, selvom. Topmøde, topmøde. Tromme, tromme. Virkelig, virkelig. Genforening, genforening. Adskille, adskille. Forskel, forskel. Handicappet, handicappet. Instruktør, instruktør.
Erobre. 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 Bambus. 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 Elskede. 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 Grim. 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 Hest. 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 Teknologi. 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 Langsom. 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 Dygtig. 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 Bred. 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 Telefon. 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 Erobre. Erobre. Bambus. Bambus. Elskede. Elskede. Grim. Grim. Hest. Hest. Teknologi. Teknologi. Langsom. Langsom. Dygtig. Dygtig. Bred. Bred. Telefon. Telefon. Hjerne. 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 Kort. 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 Udveksle. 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 Næsten. Næsten. Næsten.
Næsten. At føre. At føre. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. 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 Udfører. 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 Nægte. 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 Omsorg. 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 Hjerne. Hjerne. Kort. Kort. Udveksle. Udveksle. Næsten. Næsten. At føre. At føre. Giv lov til. Giv lov til. Musiker. Musiker. Udfører. Udfører. Nægte. Nægte. Omsorg. Omsorg. Uafhængighed. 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 Blive. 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 Konkurrence. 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 Fællesskab. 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 Stemme. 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 Kor. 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 Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Skamme sig. Menneskemængde. Menneskemængde.
menneskemængde, menneskemængde, jurist, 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 tung, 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 uafhængighed, uafhængighed, blive, blive, konkurrence, konkurrence, fællesskab, fællesskab, stemme, stemme, kor, kor, skamme sig, skamme sig, menneskemængde, menneskemængde, jurist, jurist, tung, tung, meddelelse, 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 internetside, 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 tegneserie, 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 transportabel, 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 trivielt, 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 mil, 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 kost, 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 fremragende, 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 teater, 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 forsvinde, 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 meddelelse, meddelelse, internetside, internetside, tegneserie,
Tegneserie. Transportabel. Transportabel. Trivielt. Trivielt. Mil. Mil. Kost. Kost. Fremragende. Fremragende. Teater. Teater. Forsvinde. Forsvinde. Døm. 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 Mæling. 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 Kontor. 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 Få. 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 Postkort. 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 Erfaring. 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 Snavset. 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 Udsigt. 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 Brun. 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 Mens. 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 Døm. Døm. Mæling. Mæling. Kontor. Kontor. Få. Få. Postkort. Postkort. Erfaring. Erfaring. Snavset. Snavset. Udsigt. Udsigt. Brun. Brun. Mens. Mens.
blyant, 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 bevægelse, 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 fiktion, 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 fed, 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 kuvert, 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 vælge, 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 magasin, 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 cyklus, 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 bibliotek, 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 stige, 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 blyant, blyant, bevægelse, bevægelse, fiktion, fiktion, fed, fed, kuvert, kuvert, vælge, vælge, magasin, magasin, cyklus, cyklus, bibliotek, bibliotek, stige, stige, årsag, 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 sky, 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 nuværende, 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 syd, syd, syd,
syd tale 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 hyl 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 objekt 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 klassisk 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 studie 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 aftale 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 årsag årsag sky sky nuværende nuværende syd syd tale tale hyl hyl objekt objekt klassisk klassisk studie studie aftale aftale vrøvl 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 særlig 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 gennemsnit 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 temperatur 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 forurene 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 rapport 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 is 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 smelte smelte
Smelte. Smelte. Hurtig. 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 Regn. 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 Vrøvl. Vrøvl. Særlig. Særlig. Gennemsnit. Gennemsnit. Temperatur. Temperatur. Forurene. Forurene. Rapport. Rapport. Is. Is. Smelte. Smelte. Hurtig. Hurtig. Regn. Regn. Under. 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 Brænde. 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 Klima. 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 Effekt. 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 Niveau. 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 Fremstil. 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 Lav. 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 Svært. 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 Henad. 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 Tegnebog. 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 Under. Under. Brænde. Brænde. Klima.
klima. Effekt. Effekt. Niveau. Niveau. Fremstil. Fremstil. Lav. Lav. Svært. Svært. Henad. Henad. Tegnebog. Tegnebog. Strække. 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 Beslutte. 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 Rut. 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 Båd. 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 Hav. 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 I søvn. I søvn. I søvn. I søvn. Tre. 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 Håndvask. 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 Dykke. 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 Strække. Strække. Beslutte. Beslutte. Rut. Rut. Båd. Båd. Hav. Hav. I søvn. I søvn. Tre. Tre. Håndvask. Håndvask. Dykke. Dykke.
Søl. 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 Glas. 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 Energi. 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 Ventilator. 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 Kilde. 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 Fe. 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 Fortælling. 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 Ejer. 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 Held. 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 Og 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 søl søl glas glas energi. Energi. Ventilator. Ventilator. Kilde. Kilde. Fe. Fe. Fortælling. Fortælling. Ejer. Ejer. Held. Held. Og. Og. Række. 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 Misundelse. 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 Nord. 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 Grå. Grå. Grå.
grå, kontanter, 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 længe, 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 ulykke, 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 vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, snyde, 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 ret, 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 række, række, misundelse, misundelse, nord, nord, grå, grå, kontanter, kontanter, længe, længe, ulykke, ulykke, vend tilbage, vend tilbage, snyde, snyde, ret, ret, sind, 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 opdag, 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 forklare, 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 videnskabelig, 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 eksperiment, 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 formål, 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 et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, et eller andet sted, svane, svane,
Svane. Svane. Våd. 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 Tyv. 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 Sind. Sind. Opdag. Opdag. Forklare. Forklare. Videnskabelig. Videnskabelig. Eksperiment. Eksperiment. Formål. Formål. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Svane. Svane. Våd. Våd. Tyv. Tyv. Dommer. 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 Medlidenhed. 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 Bage. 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 Frisk. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Pludselig. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Rådgiv. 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 Klog. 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 Mønt. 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 Dommer. Dommer. Medlidenhed. Medlidenhed. Bage.
bage, frisk, frisk, blive ved, blive ved, pludselig, pludselig. Træk vejret. Træk vejret. Rådgiv. Rådgiv. Klog. Klog. Mønt. Mønt. Klassekammerat. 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 HR. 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 Känguru, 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 känguru. Allerede, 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 allerede. Kapital, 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 tag, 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 tag. Grådig, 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 til, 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 til. Nogensinde, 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 nogensinde. Stå på ski, stå på ski, stå på ski, stå på ski. Klassekammerat. Klassekammerat. HR. HR. Känguru. Känguru. Allerede. Allerede. Kapital, kapital, tag, tag, grådig, grådig, til, til. Nogensinde, nogensinde, stå på ski, stå på ski,
medlem, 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 bageri, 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 bageri. Visdom, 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 berolig, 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 berolig. Nervøs, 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 væk, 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 væk. Lyset, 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 synes, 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 synes. Fængsel, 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 sats, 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 sats. Medlem, medlem, bageri, bageri, visdom, visdom, berolig, berolig. Nervøs, nervøs, væk, væk, lyset, lyset, synes, synes. Fængsel, fængsel, sats, sats, kryds, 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 kryds. Factum, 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 factum. Sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på, sætter pris på.
Kanon. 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 General. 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 Mening. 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 Hurtigt. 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 Sikkert. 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 Lue. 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 Kryds. Kryds. Faktum. Faktum. Sætter pris på. Sætter pris på. Kanon. Kanon. General. General. Mening. Mening. Hurtigt. Hurtigt. Sikkert. Sikkert. Lue. Lue. Borgmester. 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 Klokke. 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 Kvaksalver. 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 Forkæle. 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 Vinde. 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 Udover. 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 Gardin. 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 Fodbold. Fodbold. Fodbold.
Fodbold. Ligge. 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 Elling. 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 Borgmester. Borgmester. Klokke. Klokke. Kvaksalver. Kvaksalver. Forkæle. Forkæle. Vinde. Vinde. Udover. Udover. Gardin. Gardin. Fodbold. Fodbold. Ligge. Ligge. Elling. Elling. Hjelm. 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 Beskyt. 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 Tapet. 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 Lyserød. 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 Når som helst. Når som helst. Når som helst. Når som helst. Påvirke. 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 Løfte op. Løfte op. Løfte op. Løfte op. Arbejdsplads. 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 Håndskrift. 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 Umulig. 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 Hjelm. Hjelm. Beskyt. Beskyt. Tapet. Tapet.
lyserød, lyserød, når som helst, når som helst, påvirke, påvirke, løfte op, løfte op. Arbejdsplads. Arbejdsplads. Håndskrift. Håndskrift. Umulig. Umulig.